Så er det lige ved at blive mørkt. Så er det blevet mørkt. Klokken er altså kun 4. Det skal man lige vende sig til. Jeg vil uploade den her video med min aftensmad. Så jeg vil lige pakke, jeg mangler lige en mundfuld. Jeg vil lige pakke de der bønner sammen og sådan noget. Jeg tror jeg prøver en dåse lune bønner med salat. Der skal i hvert fald ikke salat dressing på. Jeg kan ikke godt putte remoulade på. Så 23% fedt. Den der salat dressing, den kan jeg lige i skraldespanden. Så jeg må så bare hoppe i seng nu. Smid det ud der. Selvfølgelig er det kedeligt det her. Så jeg er 65 år gammel, jeg selvfølgelig ikke. Jeg kan selvfølgelig godt gå på café stadigvæk og sådan noget. Jeg er jo ikke 75 eller så. Jeg kunne godt gå på café i København og være sammen med nogle unge mennesker. Ud at spise. Der er nogen, der siger, at jeg skal drikke, ja. Der er også mange, der ikke drikker, der bare spiser et eller andet burger, spiser noget lækkert og siger igen. Og bare det her, og bare lige komme ud blandt nogle mennesker og sådan noget. Spise et eller andet, drikke kop kaffe, sidde på en café en times tid og gøre det et par gange om ugen. Det der Dalle Valle buffet er jo mega billigt. Spis der et par gange om ugen. For 80 kroner. Yes, jeg gider ikke mere nu. Jeg vil læg de to dåser på plads, men jeg prøver med nogle lune babybæs og salat. Okay, så kan man lige så godt koge ris. Så kan man lige så godt lave ris med, med babybæs eller sådan. Men lad os bare prøve det i morgen. Smid den her fischer. Og mine sokker er her. Klokken er faktisk 4 nu. Kun 4. Så det bliver mørkt lidt over 7, så der er så mange timer, der er mørkt nu. På den side, så kan man bare lægge og klo Netflix eller spille computerspil. Det kan man så ikke på den her rigtigt. Men jeg har købt et par nye spil, som måske kan køre. Jeg tror ikke, jeg har mere dansk vand. Så lad os med dansk vand mere over. Den her video handler ikke om noget. Det er bare sådan en ekstra video. Jeg kalder bare. Så er det blevet mørkt. Lørdag eftermiddag. Jeg ved ikke, hvad jeg skal drikke. Jeg har ikke cola nu. Jeg kan tage et glas saft. Men jeg skal lige oplukke det her, så er jeg så sæt, for jeg gider ikke mere i dag. Så vil jeg starte forfra i morgen. Stå bare op i morgen, søndag, og starte forfra. En ny dag, som sikkert ikke er så specielt spændende.
måske bare en lang og kold gro der af. Jeg bare skal sidde klog her, men det gør vi så bare. Og hele næste uge også, og resten af måneden. Og resten af året. Så det bliver nok ikke så spændende, det gør det ikke. Men det må bare være sådan, så har jeg ikke tænkt mig at gå helt amok og drikke og lave noget helt. Jeg skal flytte også om 2 år og sådan noget. Så det er bare sådan, som det er. Det er bare som det er lige nu, og jeg ved ikke, hvad jeg skulle ændre det her. Men det er der sikkert en masse andre, der ved, hvad jeg skal gøre, dit og datten og sådan noget. Det er også derfor, jeg ikke altid gider at tjekke min kommentar på min YouTube-kanal. Det er nemt nok, når man ikke sidder i situationen, når man ikke lige er i mine bukser. Det er nemt nok at fortælle, hvad jeg skal, og lave analyser af mit liv og sådan noget. Mit liv sidder fast, fordi jeg er på førtidspension. Jeg har det gæld. Jeg er en ældre mand, og jeg har overvægt, der er sådan lidt dårlig helbred og sådan noget. Dårlig form. Så nej, jeg kan ikke bare gå ud og løbe en tur og sådan noget, fordi jeg kan jo ikke løbe. Og jeg mangler også løbetøj og sådan noget, men nu har jeg altså købt på gode gummisko. Nu kan jeg da komme ud og gå. Så det kan jeg gøre. Gå en tur i morgen i mine nye gummisko. Jeg skulle bare købe 2 par.